alle sammen, og velkommen til den her haul her, jeg vil lave. Jeg er lige kommet hjem ned fra byen, og har købt nogle få ting. Jeg har fået lige op og lavet nogle billeder, eller få udskrevet, kopieret, hvad man nu kalder det. Nogle billeder af min hest, som jeg havde tænkt på i lang tid, at de gerne ville have hængt op på min væg. De hænger så heroppe. Jeg kan nok ikke se dem. Men de hænger op i de der to rammer der. Og så var jeg nede i nede i Tiger, hvor jeg har købt sådan en her, som jeg skal have min børster eller noget makeup eller noget, jeg har tænkt mig. Og det andet jeg købte, det var den her, nejlagt lyserød, sådan en baby lyserød, mega nice synes jeg. Så den kan godt være, at jeg lige skal prøve den lige om lidt. Ja, og så har jeg købt nogle vatpinde. Der var 2 for 10. Fordi de her bøtter her, de er mega gode til hårde nåle og til fil og alt sådan noget. Så dem var jeg lige nede og købe, tror jeg. Og nejlakken, den koster også 10 kroner. Og det gjorde den her også. Det sidste jeg har købt, tror jeg, ja næsten, det er den her kam. Fordi at jeg mangler simpelthen en kam, hvor takkerne ikke sidder alt for tætte på mit hår. Nu kan I ikke se, hvor langt hår jeg har, men det er så rimelig langt. Og nu er det fordi, det ser sådan lidt ulækkert ud. Det er så fordi, at det lige har haft på det sådan noget, jeg ved ikke, hvad man kalder det faktisk. Sådan noget olieagtigt noget i det, tror jeg. Og så har jeg købt hollandske vafler. De var mega gode. Så hvis I skal i Tiger her en gang, så synes jeg helt klart, at I skal købe den, hvis I ikke har smagt dem. Det var vist det, jeg havde lige nu. Og da det er min første haul, så tænkte jeg, at I kunne skrive nogle ting, jeg kunne lave. Nede i beskrivelsesboksen, eller kommentarboksen, eller hvad vi nu skal kalde den. Ja. Hej!